Lars, træner for Daniel, og tillykke med et flot resultat her i specialen. Tak for det. Lars, hvad er det, Daniel og Don O, de kan, når de kommer på banen sammen? Jamen, det der er med Don O, den har jo måske taget lidt længere om at blive stærk. Og nu kan man så se hans arbejde, som han har gjort, at den begynder virkelig at få kræfter nok til at kan gøre det her, så det kommer til at se let ud. Og den har udviklet sig, og Daniel har udviklet sig med den utrolig bare det sidste år. Og det er det, det bærer frugt af nu faktisk. Ja, ja. Du har været træner med Daniel hele vejen. Det er jo lidt imponerende, det sæt Grand Prix-hester, han er ved at have klaret nu. Det må man sige. Det må man sige. Det er virkelig fantastisk. Også med Vinetiano. Det er ja, rigtig godt. Det ser sådan lidt godt ud til fremtiden, når man står som træner og gør det, ikke? Det må man sige. Lidt på hylderne. Det må man sige. Det må man sige. Helt sikkert. Du flyver frem og tilbage fra din base i USA. Mm. Hvor tit er du på Blue Horse? Jamen, jeg kommer jo en gang om måneden. Ja. Og det vil så sige, måske ikke altid lige på Blue Horse, men måske også til stævnerne. Nu i sidste år var jeg med til mange World Cup stævner. Ja. Men altså en gang om måneden flyver jeg. Taler I sammen sådan i telefon også? Ja, vi går Skype. Ja. Skype også op til, hvis det er stævne, jeg kommer til, så går vi altid lige et par uger før, lige at lave nogle Skype. Skype-træninger, ja, og det hjælper mig utrolig meget, fordi det kan godt være svært at komme til stævne, hvis det ikke lige du har set rytterne op, så står man der lidt og fumler den første dag. Ja. Og så det har virkelig været en rigtig, rigtig god ting. Ja. Og det er dejligt at være tilbage på Blue Horse. Ja, det er så. Helt sikkert. Helt sikkert. Så jamen, tillykke med det i dag. Tak for det.